Hej, velkommen til 9. episode af Lords Legender. Og nu skal vi da i gang med at spille med den nye spiller Simon Kjær i forsvaret. Så vi har fået lidt mere legendariske spillere på holdet. Jeg tænker, at vi tager lidt udskiftninger til næste eller første kamp i den 9. episode. Så jeg tænker, at Amon han lige får lov at starte inde. Og at Vilcek også får chancen fra start. Hvad har vi ellers, vi lige kan prøve at se? Jeg tænker, vi skal i gang med første kamp i denne 9. episode. Et 87 rated hold simpelthen, fordi vi lige får én guldspiller mere på holdet. I er ikke alle bare gode til at starte på en. Men lad os se, hvad vi kan gøre mod sådan et hold. Og Lord! Nej! En chance fra start til Lord. Guided through. Og Vilcek! Oh, og 1-0. Vilcek får chance fra start og banker den ind. So the first. Bender. Og Bender! Ej, det var utrolig. Really away from the threat here. Werner. Right. This might be an opportunity. Right, it is. And it is. There's the blow for the ball. And that could be a turning point in the game. Giving the ball away now. Probing with the pass. My lord. The goalkeeper still in play. Oh, again. Kommer Vilcek ind og scorer til 2-1 her. Det er simpelthen Vilceks kamp, det her. Han går helt amok. Boom. Og Lord. Og Lord. Sådan, nej, Lord. Nu blev det ikke større, da. Puh, her 6 ud af bændet 0-0. Nu skal han være, Lord. Sådan, Lord. Sådan, Lord. Sådan, mand. Boom, sagde det. Boom, sagde det. Shalala. Bønder. Bønder. Shalala, shalala, shalala. Klasse mål, Bønder. Boom. Og en guldspiller mere til banken der. Sådan, Bønder. Period of play to add on 3 minutes. Threads it through. And he's in. Ej. An opportunity. Ej, nej, nej, nej. Og 2-3, desværre. De får noget mål ud af ingenting, desværre. Det bliver jo et meget højt rated hold, så har lidt nogle af det, selvfølgelig. Og jeg er så kendt med for det. Bentner. Zeka. Now, can they make this count? Keeping the ball well in a dangerous area now. Oj, han er jo iskold igen, Bender. 2 mål og 2 guldspillere. Det er bare Bender og Vilceks kamp, må man sige. Haha, de griner bare derude. De er totalt chokerede af totalt andre hold bare foran her. Det er helt enkelt. Sådan, Bender. 2 guldspillere. It's about finding the right pass now. It's a quick break. Og Vilcek, ej, tæt på hat-trick. Position, giving them far too much respect. Did well, stuck out a foot and cut off the pass. Break quickly when they get possession. Left the defenders trailing now. Here's a chance. Uff. Up for grabs. Og Vilcek, og hat-trick af Vilcek. Hat-trick. Han kører fuldstændig sindssygt af Vilcek. Og jeg tror vores modstander opgiver til simpelthen. Nej, jeg havde dræbt mig selv, hvis jeg havde tabt det sådan modstander. Nå, det var da helt vildt. Er der en bare derfor ikke. Men vi vinder simpelthen kampen. Og det er jo bare fantastisk. Nå, vi har jo 2 guldspillere, vi skal have fat i. Vi skal se, hvilke af vores sølvspillere, der gjorde det dårligst. Og lad os starte med målmanden. 7,1. Virker umiddelbart som en, vi måske skal af med. Så har vi Bartolæk fra FCK 7,1 også. Og har vi ellers andet der. Sabi er tæt på at ryge. Og hvad med udskiftningen? 7,4-7,6. Så det er vores målmand, og det er Bartolæk, vi skal af med. Så lad os komme ind og få købt nogle guldspillere i stedet for dem.
ikke mange kampe, han fik, men han stod der okay i de kampe. Og Bartolik har også været rigtig god for mig, faktisk. Nå, lad os komme ind og se, hvad vi kan finde af guldspillere. Så skal vi tage ham. Vi har simpelthen Hansen fra FC Midtjylland. Har vi andet bud? Ikke. Så vi går efter Hansen. Sådan der. Og så skal vi have en højre bak. Lad os se, om vi også har det i Superligaen. Der har vi simpelthen ikke. Lad os se, om vi har en dansker, der kan gøre det. Har vi simpelthen Mele her med 91 speed, må sige til at være en rigtig god erstatning. Men lad os lige se, om vi har andre legender, vi kan få fat i. Det virker ikke til, men så kører vi da bare ham. Boom. Og der har vi Mele. Og vores målmand Hansen. Boom. Så er vi oppe på et 3,5 stjerne. Så vi begynder da snart næsten at være et rigtig, rigtig godt hold. Men vi har mistet lidt kemi. Men det kommer jo med tiden, når vi får nogle flere kampe. Men kan vi gøre noget for at få lidt bedre kemi? Lad os se. Virker det desværre ikke til. Jeg tænker, vi tager sidste kamp i den 9. episode, lidt squad battles, da vi ikke har helt 100 kemi. Jeg tror, vi får det rigtig, rigtig svært. Så lad os lige prøve at tage med på verdenklasse i squad battles, og se, om vi kan gøre det rigtig godt der også. Og tænker jeg, vi skal møde ham her. Ham. 45 holderen og 73 vurdering, så det er jo næsten ligesom vores hold. Bare på verdensklasse. Så lad os møde dem. Og på verdensklasse, selvfølgelig. Men de har nogle ordentlige basser op foran, bare de lynhurtige. Men lad os se, om vi kan få skruet nogle basser og vundet den her kamp også. Perfect pitch on a... Continue to knock the ball around, looking for the opening. Lord. Okay, chance. For Lord. Lovely ball. Going for goal. Oof. Going for goal from a ton behind the defense. They've opened them up here. Hello? Oh, Lord, there. Sådan, Lord. En guldspiller ned ad banken. Iskold. Sådan, Lord. He followed his instincts. He followed the play in. Lesson, Lord. He followed, watching the ball into the net. Yeah, a lesson for any school. Lord. He's got some room out there. Come on! Boom! Og 2-0 derinde. Sådan der. Klasse spil. Lone og Tom Amon. Good value. Slip through. Bednar. Trying to spot a potential ball to open them up. They're keeping the ball well. And the referee spotted that deflection. They've lost the ball. Nå, 2-0, og én guldspiller, fordi Lord han selvfølgelig scorede. Lad os se, hvem der gjorde det dårligst. Nå, lige tilbage her. Så lad os se, tripling 6,1 med et gult kort. Så det må næsten være den dårligste, vi skal af med i dag. Ja, tripling 6,1, Okura 6,7. Så det er simpelthen tripling, vi skal af med. Så lad os komme ind og få købt en ny CM i guld. Og lad os så se triplingen. 2 mål, 2 assists i 21 kampe. Så ikke sådan helt vildt, men har selvfølgelig scoret nogle mål. Så farvel til dig, tripling.
Og så skal vi ind i Superligaen og se, om vi kan finde en mere, vi skal have fat i. Men han ikke. Og hvad med CM, hvad har de at tilbyde? Falk 84. Det er simpelthen Falk, vi køber. Sådan der. Nå, det var sidste kamp i denne 9. episode. Vi ses til 10. episode. Hej hej.